stars. Didn't even get to cross. Nu vælter læsset for ham igen, det man bare har ventet på nærmest. Tågehornet har lige overført 2k mere fra sin kassekredit, så han kan snolde flere penge væk. Det er simpelthen ufatteligt. Den mand har ryggrad som et barn, uden at overdrive. Det er sgu tragikomisk. Manden går fuldstændigt amok. Denne MD hæver løs på kassekreditten, og har i dag, for 4 dage i streg, været nede at æde junkfood. Man bliver så træt. Hvad fanden bilder han sig ind? Jeg glæder mig til, når pengene er brugt, for så skal man se og høre på, hvor hårdt og trist det hele er igen. Jeg har ikke ondt af ham, når han gør som han gør nu. Det er simpelthen så barnligt og skammeligt, at han handler for flere 100 kr. hver dag ofte. Det er svært at fatte, at han ikke kan huske tilbage til, når han har det værst. Det har han, når han ingen penge har, og når han så har den, bruger han løs, fordi det kortvarigt gør ham glad, men han ved jo, at det ikke er smart. Han siger det selv, alligevel har han. Når pengene snart er brugt, som altid, det er rigtig hårdt, og så skal vi høre på hans yngerier om gældsfælder, og hvad ved jeg, det er ingen fælde, John, det er noget, du selv har skabt. Og bliver ved med at skabe, at øsle din førtidspension væk og stadigvæk låne og bare bruge løs. Du skulle skamme dig over for alle de mennesker, der står op og går på arbejde hver dag. Så du kan hæve førtidspension og bare låne på livet løs til dit sindssyge overforbrug. Du har lige så lidt moral og ryggrad som en teenager. Du kan ikke holde til noget som helst i længden. Jeg vil ikke bruge den kassekredit. Så gør du delme nu for at komme et kviklund til livs. Hvorfor brugte du ikke bare kassekreditten fra starten? Du har jo selv sagt, at den er billigere, men vælger først at lade den redde dig nu, hvor du er kommet så langt efter med de forbandede månedlige kviklund. Det er helt vildt. Kigger man år tilbage i dine videoer, så er det samme ynker historier om, at det snart bliver bedre. Men du er endnu værre stillet i dag jo. Kig i din stue. Du lever iblandt en masse lort, som du ikke har noget som helst brug for. Du kunne have siddet i en lækker stue med fine møbler, fladskærm, stationær gamer, PC og så videre, men du sidder iblandt en masse campinggejl, du aldrig får brug for. 3-5 telte, 5-7 kameraer, flere racerbaner, et utal af droner, og så videre og så videre. Kan du se mønstret? Det er ting, der bare ligger og fylder. Du får intet ud af det. Du omtaler tit autister negativt, men det er ikke meget galt, at det er den diagnose, du næsten selv kan få påduttet. Som du selv siger tit, en voksen mand, hvad med at begynde at opføre dig sådan. Du bliver ved at insistere på at bombe din kanal med latterlige spilvideoer, der ingen views har. Du tror seriøst, at jo flere du får smidt op, desto mere kan du risikere at blive verdenskendt. Var det ikke bedre, i stedet for at sidde og skabe dig med dit børnehave-engelsk, som ingen ønsker at se? Hvor lavt kan du synke? Tag dig nu sammen, John. Han tager en lang tur til Netto, men hvis der er lidt kø, så vader han hjem igen. Det siger alt meget af det. Det er dog dovenskab. Manden hopper altid over, hvor gæret er lavest. Manden har et telt i stuen i en alder af nogen og 50 år. Det er nærmest tragikomisk, at han stadig tror på, at han skal ud at campere og så videre, betaler for bådplads og ventelister til lejligheder, som han aldrig kommer til at benytte. Den mand smider så mange penge væk på ingenting. Haha, mad. Manden er ved at æde sig selv ihjel. Han kørte næsten 1 kilogram kartofler, 500 gram medister, et glas brun sovs, bjerg af rødkål forleden i skidesækken.
Og til dessert skulle han lige have 2 poser chips også. Ja, men det taber man så i hvert fald ikke på. Det er helt sikkert, det ved jeg godt. Det er det aller værste. Kæmpe chips. Jeg ved ikke, hvor meget der er. 400 gram i hver. Han ønsker kun helt unge børn, der slikker ham i røven på sin kanal jo. Kan vi se, hvem der er her? Ved du hvad? I kan godt gå med jer og ringe efter politiet. Gå med jer.